De diskuterede den økonomiske udvikling i landet. De diskuterede den økonomiske udvikling i landet. Først og fremmest arbejder jeg på udviklingen af virksomheden. Først og fremmest arbejder jeg på udviklingen af virksomheden. Først og fremmest skal jeg købe et strygejern. Først og fremmest skal jeg købe et strygejern. Et strygejern er et rimeligt køb. Et strygejern er et rimeligt køb. Lønnen var rimelig, så jeg besluttede at tage jobbet. Lønnen var rimelig, så jeg besluttede at tage jobbet. Lønnen afhænger af din jobstilling. Lønnen afhænger af din jobstilling. Jobpositionen afhænger af dit uddannelsesniveau. Jobpositionen afhænger af dit uddannelsesniveau. Hvert niveau på kurset giver dig mulighed for at tilegne dig en ny færdighed. Hvert niveau på kurset giver dig mulighed for at tilegne dig en ny færdighed. Uddannelsen tillod mig at tilegne mig nye færdigheder. Uddannelsen tillod mig at tilegne mig nye færdigheder. Er ordbøger tilladt til eksamen? Er ordbøger tilladt til eksamen?